Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi spille det her spil, der hedder Pet Simulator X. Så lad os gå ind i det. Sådan der, så gik det bare at se. Jeg tænker, hvorfor optager jeg ikke, hvad hedder det, fra computeren. Det er simpelthen fordi, at hvis jeg optager på computeren, jeg har nemlig ikke nogen mikrofon, så jeg vil ikke kunne optage noget lyd, hvis jeg tager fra et noget andet. Og som I kan se, så er jeg nogle rimelige pets, men det vi tænker, vi skal have til nogle af. Jeg har 4,6B, som jeg vil bruge på, og så vil jeg gå til den anden vej. Og aldrig vil jeg i min mus. Den er herovre på den. Men jeg tænker, vi skal spænde det oven. Det her, der oven det her. Så lad os tænde det oven og se, hvad vi får. Hvad er det første? Vi får, please, noget godt. Nej, vi er bare en jelly. Bare roligt, I kan se nede, at jeg har lock på. Så. Og det betyder altså, til jer, som ikke har spillet det her, det gælder. Så. Eller, til jer, der ikke har spillet det. Jeg er lidt syg lige nu. Til jer, der ikke har spillet det. Jeg må lige når jeg tager lige lyd på, men til jer, der ikke har spillet det, der gælder det her simpelthen om, man skal åbne nogle æg, så får man bedre, hvad hedder det, sådan nogle pets her, så man så kan have et team med sådan nogle pets på. Det kan jeg godt lide at spille. Men vi er lige nu ikke fået Daniel. Vi fik en epic fluffy. Skal vi sige, jeg tror vi siger nej til ham her. Fordi jeg har ikke lyst til det. Jeg ved om der egentlig er den bedste på serveren. Det ved jeg ikke. Men vi hatcher lige en epic. Hello hatcher der epic blue fluffy. Jeg hedder Hello. Men jeg hedder ikke kun Hello. Jeg hedder også Dino i GJ, okay? Og hvis I gerne vil være venner med mig herinde, så hvad er det? Okay, vi har kun fået Jelly Alien og så en Blue Fluffy. Hvad får vi? Lige noget andet end de her. Vi fik faktisk en nære. Det er ikke særlig tit, man får sådan nogen der. Skal vi skrive den? Ja! Når man skruer op, så får man godt. Skruer op på 60. Vi fik i hvert fald også en reflop. Hvor meget har vi tilbage? Det var vores sidste. Jeg tror. Ja. Så måske skulle vi spænde det. Wait, what? I don't know. Vi tager det her, eller? Jeg tror, vi tager det her, fordi det er det mest. Vi fik ingen hele normal. Hvorfor lige vi kan få den? Det er bare lige de sidste penge, jeg har dem med. Og den der. Det er lige op, fordi I bliver ved med at spørge mig, men jeg siger nej. Tak.
Okay, så hvad er det bedste, vi får? Det er den her. Så har vi fået vildt mange disse. Så min inventory, den er næsten helt fuld. Jeg skal også lige vise jer nu. Herovre, hvis I teleporterer til Dark Tech. Tech, og bliver jeg går herhen. Tech mig ikke, nej. Men jeg har en Dark Matter Grim Reaper og sådan en her. De bliver på 10B. Så, det vil jeg sige. Ja, det her, det var altså simpelthen min video. Husk at like og abonnere. Så ses vi i næste video. Hej hej.